Hvorfor strækker I? Jamen, de vil bare have mere og mere og mere, ikke? Altså, i dag, der tester vi for eksempel flæskerolade. Altså, der vil jeg tro, der ligger man på sådan en 15-20 parameter. Men de vil have bare, alle produkter, vi tester, skal vi teste 50 parameter. Uanset om det er dansk vand, eller om det er flæskerolade, ikke? Altså, sådan en rolade som den her, der er det jo noget med alle hånde, det er peber, det er bitterhed, det er umami, det er skarphed fra peberet, det er salt, det er konsistens, det er hvor tyk den er, det er hvor blød den er, det er hvor fedtet den er. Og jeg synes, det smager vanilje. Det er jo flæskerolade. Nu kommer krydderiet. Alle hånde, salt. Oh, umami salt nu tager over. Umami og salt. Vi tester 9 forskellige produkter i dag. I morges her, der starter vi med almindelige sådan, rullader. Altså chokoladerullader, vi sådan skulle køre igennem. Og så bagefter der, så havde vi en stribe med is, og så en stribe med te. Så var der lige en omstilling, hvor man lige får lov til at lige gå på toilet en gang. Og så er det hurtigt ind, og så kører vi flæskerullade, hakket tomat og så kaffe. Så er der lige mulighed for at besøge toilet igen. Kort vej. Ikke stort. Det her, det er serie 2, ikke? Og så har vi fortsætter her bagefter. Jeg kan bare ikke holde til det. Bøger.org. Vi strækker ikke. Vi tilbyder både børnebøger, drama, kærlighed, kriminalromaner, romaner, thrillere og masser af spændende fagbøger, både til ernæring og sundhed, sygeplejersker, pædagoger og meget, meget andet. Du kan også finde bøger om sanselighed og sensorik. Bøger.org. Find din bog nemt.